Jeg ved ikke, om det gælder stadig. Det gælder også spørgsmålet. Altså, hvordan bliver det at komme på, på banen i dag? Jamen, det glæder mig da til, og det håber jeg også spillerne, de glæder sig til, fordi det er jo derfor, vi er her. Jeg vil så sige, at min forventning til, hvad der skal ske ude på banen, det er, at, at spillerne vil mere, end de får lov til. Vi skal lige vende os til at lave fodboldbevægelser igen. Nogen har været ude i lang tid, væk fra fodbold i lang tid, og derfor så skal vi lige vende os til at komme på banen og lave de bevægelser, som nu er hensigtsmæssige. Så det bliver ikke lige så meget, som jeg er sikker på, at de godt gad at gå ud og fyre dem af. I holdt et møde her, kunne du stå inden. Der lagde du meget vægt på vigtigheden af top 6. Det skulle være blevet nævnt flere gange. Det er vel det, I kommer til at... Det kommer vi til at jagte, det kommer vi til at gøre alt, hvad vi kan for, men uanset hvad. Og det er jo det kortsigtede mål. Det er selvfølgelig også en femkamp-sæson, så. Og det jo kan være svært at styre, men det, hvis ikke det er det, vi skal i tale til, hvis ikke det er det, vi skal gå efter, så ved jeg det ikke. Altså, det skal vi. Og det kommer vi til at gøre alt, hvad vi kan for. Uanset, så er der kamp efter det, og der skal vi blive dygtige at holde uanset. Men har du tænkt lidt mere over det forhold til sidste uge? Kommer du til at gå lidt på kompromis med måske spillestil for at jagte de her fem kampe? Vi skal blive bedre hold, og hvis vi går på kompromis med alting til at starte med, jamen så er det ikke sikkert, at vi når det alligevel. Og så ender vi bare ud på den anden side med at have brugt noget tid på noget, vi ikke skulle. Så vi vil gøre det i stedet for, at vi intensiverer alt det, vi overhovedet kan på træningen ude på banen, for at gøre os dygtigst muligt i forhold til den måde, vi gerne vil spille på. Og så går vi ud og trykker den af. Og så nogle gange, når det er så få kampe, så skal det lige tippe til vores fordel, og nogle gange så skal det, er der noget, der ikke skal tippe til modstanderen, så ikke kun i vores kampe, fordi der ligger rigtig mange hold imellem. Så vi har ikke bragt os i pole position, men så må vi jo komme lidt bagfra i den sammenhæng. Da Brøndby vandt mesterskabet, havde du meget fokus på defensiven, ja, og den defensive organisation. Ja. Og du sagde jo også sidste mandag, der blev lukket alt for mange mål ind på Brøndby. Det er vel et af de punkter, du vil sætte ind på og forsøge at gøre noget ved? Ja, det skal vi gøre noget ved. Altså det giver sig selv. Altså hvis vi detekterer et problem, så er det helt klart, så skal vi ind og se på, om vi kan ændre på det. Og det skal vi selvfølgelig. Men det er vel et problem? Ja, selvfølgelig er det det. Og det kommer vi også til at gøre noget med. Der er et transfervindue i gang nu. Og du kender jo mange af spillerne, men altså, er det alligevel sådan, at du gerne lige vil have lov at se dem alle sammen an, inden der eventuelt sker noget? Nu tænker jeg mest på ud. Ja. Ja, fordi der kan jo være nogen, som overrasker, ikke? Eller hvad? Jo, det kan der da selvfølgelig, men, og det vil jeg da gerne. Jeg synes, og det tror jeg også, jeg har sagt for en uge siden, jeg synes, at truppen ser interessant ud, ser stærk ud. Det er ikke nok at stå og sige her, nu skal det ud på banen. Men jeg vil også forholde mig til de spillere, som jeg har med at gøre. Og nogle gange, så skal man også kigge med lidt friske briller på noget af det, man måske også har set på tidligere, og se, hvad er mulighederne. Har vi ikke gjort det i sin tid, er det ikke sikkert, at Michael Ure og Andreas Brugs og så videre, de var kommet igennem, hvor de måske var lidt langt på holdet i sin tid. Men som du siger, vi står i transfervindue, og når det lukker, så har vi den trup, som vi har. Jeg vil arbejde med dem, der er. Jeg har en mening om, hvad vi skal gøre. Den lufter til CV, ikke til jer. Og det vil være sådan der. Men de ting kan vi så godt forvente at se nogle spillere på nye positioner. Altså, du nævnte selv Brugs. Ja, det kunne godt ske. Hvad kunne det være, for eksempel? Ja, det kan jeg ikke lige stå og sige her, fordi så er der en eller anden, der læser i morgen, at han skal spille et eller andet, som man ikke har fået at vide med mig. Men det er sådan noget, der kan udvikle sig over tid, ja. Det er jo sjældent også noget, der lige kommer fra dag til dag. Men det er noget, man lige får prøvet at teste af, og så ser man, virker det, og ser det interessant ud. Ja, det gør det måske nok, så prøver vi at køre lidt videre. Men det er heller ikke sådan noget, vi tvinger noget igennem, fordi vi tænker, har vi fået en fix idé. Men var eksempel, der heller ikke noget brug. For eksempel Mathias Greve, som talte lidt om, at han synes, det var interessant nok at blive testet af nu som sekser, for eksempel. Jo, men det har han jo spillet nu. Og jeg synes, Mathias har gjort det godt, det jeg har set. Og det kan da godt være, at det er nyt for ham. Og så må vi se, om det er det, han skal. Altså, det er jo også sådan nogle ting. Men 3-6'er i truppen er også lige voldsomt nok, ikke? Du sagde, at vi skulle være bedre. Jamen, vi kommer ikke til at spille med 3-6'er. Nej, men altså, vi kommer til at bruge de ressourcer, der er i truppen. Og nu antager vi hele tiden, at vi er alle mand til rådighed, hver gang vi spiller, og det har vi jo næppe. Så det handler jo også om at få stillet en trup sammen, som vi tror på, har den rigtige kvalitet, men også som har den rigtige dybde til de opgaver, der. Har du fået tænkt over, hvor Daniel Vass er bedst? Er det på bakken eller på midtbanen? Jeg tænker over det hele tiden. Hvor er han så bedst? Jeg ved det ikke. Vi må se det på banen. I forsvaret har I Andreas Marksø, som jo som er en vigtig spiller for jer, men han har kontraktudløb til sommer, og der er jo altid lidt frygt om ham.
hvor vigtig en det mand er. Det har været i 2 år. Ikke? Ja, hvor vigtig en mand er det, altså, du skal forhåbentlig for dig i hvert fald være her i nogle år. Altså, hvor vigtig en mand vil det være at forlænge med? Jamen, altså, Andreas, han er jo, alle har jo set, hvad han har bidraget med, siden han kom. Altså, det er jo en spiller, der er kommet og sat et højt niveau fra dag 1 af. Og en spiller, der anfører og giver rigtig meget, ikke kun på banen, men også udenfor. Det er jo klart, sådan en spiller vil jeg jo godt have i truppen. Men det kommer til at blive op til Andreas og Brøndby og se, om de kan finde hinanden, hvis det er det. Så der er en anden forsvarsspiller? Nå, men jeg vil også bare sige, at det er jo også sådan, hvis det ikke... Det vil selvfølgelig være et ønske fra min side. Ja. Men hvis ikke det kan lade sig gøre, så kan det ikke lade sig gøre, så må vi jo arbejde med det. Ja, der er også en anden spiller, man kan læse meget om i de her dage, Sivert Rosted. Ja. Nu kan vi alle sammen gå ud på træningsbanen, efter vi har snakket her, eller vi kan se lidt med. Ja. Kommer vi til at se ham, eller er han flået til Canada? Er det ikke bedre, hvis jeg lader den hænge? En cliffhanger. Du kan vel godt sige det nu, altså. Ja, varmt. Kommer I til at se ud på træningsbanen? Kort vej. Ja, det ved jeg ikke noget om. Så skal I have fat i en anden. Ja, hvis det står til dig, hvad kommer til at være den største forskel på det Brøndby-hold, vi så i efteråret, det vi forhåbentlig kommer til at se i foråret? Ja, jeg håber, vi kommer til at spille lidt mere samlet, når vi spiller, og så håber jeg, at vi kommer til at være et hold, der vil være... Altså, det er både, når vi angriber og når vi forsvarer. Det er faktisk det, jeg håber, at vi kan komme i mål med her under opstarten. I forhold til transfer, så har jeg lige et spørgsmål mere. Nu starter I jo altså træning her i den her uge. Ja. Hvor vigtigt er det at have spillerne, nye spillere, eventuelt nye spillere på plads så tidligt som muligt i sådan et opdrag? Før du kan få folk ind og træne med dem, og sådan vil det altid være. Men der er jo et marked, der dikterer det, og det er jo sådan, det er. Og det vil jeg egentlig ikke gå så meget ind i. Dem, vi har at træne med, det er jo det, vi kan påvirke derhen, hvor vi vil, som vil det altid være. Tak. Som forhåndværende U21 landstræner, kommer vi til at se flere Brøndby-talenter i spil? Jamen altså, hvis talenter er stort nok, kvaliteten er god nok, så gør de. Vi har set Oskar Svartov for eksempel både igennem her. Kigger du mere i den retning, end dine forgængere gør, tror du? Han var også tidligere U21 landstræner, så vidt jeg husker. Og kom også derfra. Jamen, jeg vil selvfølgelig have et øje på kvaliteten og potentiale. Det giver sig selv. Og heldigvis så er der rigtig mange dygtige unge i masterclass i Brøndby, som vi selvfølgelig også håber, at vi kan få igennem over de næste år. Men når du snakker med CV, beder du ham så om at hente nye, altså potentielle spillere, du kan tage videre i deres karriere, eller tænker du mere at bede om etablerede spillere? Ja, men det taler jeg med CV om, ja. Han tager ud og træner. Ja, jeg er nok nødt til at komme sted. Ja, det var slet. Tak. Ja. Tak. Tak for det. Og I kan bare gå ud på... Thanks for the Yeah, thank you.